Hej, Artefaktes. Hej, Maria, og velkommen tilbage til Enige om at være uenig. Afsnit 7, part 2. Eller del 2. Ja, det er jo egentlig del 2, fordi at sidst der talte vi om øh, dilemmaer i parforhold. Eller forhold og dating og øh, alt det her. Og vi, vi har jo egentlig mere mm. at tale om Masser. I, øh, i det her. Det var ret jeg, oplagt at lave en part 2. Ja, det synes jeg. Øh, så du får den her faktisk. Tak. Fordi at, øh, det er bedre, når du styrer det. Og altså, vi, vi, blev jo lidt irriteret på hinanden i sidste afsnit. Og det er også okay. Men er vi gode igen nu? Vi er gode igen. Det er jeg glad for. Hej, Tak. Skal vi tage en, øh, en hurtig en omkring toiletbesøg? Ja. skal vi starte i datingfasen? Eller bare, det ved, den der, hvor man er både kærester, ikke? eller ikke? gift, okay. eller hvor det var. Øh, ja, hvordan, hvordan foregår det? Jamen, der er jo... Hvordan er du? du? Nej, uh. du smed jo mig ud hjemmefra, hver gang du skulle på Ja. Yeah. Jeg må slet ikke være der. Mm -mm. Og jeg blev sendt ud af lejligheden, mm. øh, sommer og vinter. Et helt år. Mm. Jeg tror faktisk, det gik. Øh, det, det varede et helt år, det her med, at jeg slet ikke måtte være i lejligheden, når du skulle lave nummer to. Og du pruttede ikke foran mig i et år? Nej, det ikke. Ja. Men du, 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 jeg kan huske, du sagde til mig, <coughs> Nana, du vil virkelig ikke lugte min pakistanske Nej, prutter. Nej, de var også slemme. <laughs> de er slemme stadig. <laughs> men, men ja, altså, vold, altså, men der er jo stadig rigtig mange, der ikke kan gå på toilettet med åben dør. Mm. Herhjemme er jo døren, døren er altid åben. Altid. Vi sidder på toilettet sammen. Den er mere åben, end den er lukket. Den er aldrig lukket. Nej. Altså, vi kan jo i princippet, så kunne vi tage døren af. Ja, yeah, toilettet, sagtens. fordi vi har ikke brug for den. Prøv det lige. Hej, <laughs> <guess> det my fork. <laughs> Men, Men ja, altså, skal, skal døren være åben? Uh, altså, der er jo ikke noget med skal, skal ikke. Det kommer over virkelig an på, hvem man er som person. Ja. Men jeg synes, det skal normaliseres, at... Jamen nej, men det, nej ikke, ikke, nødvendigvis, men jeg, Jamen, jeg at... synes, nej, nej, jeg synes bare, vi kan jo godt have en holdning til, mm. hvordan ting er, men der er jo ikke noget med, at vi synes, det skal normaliseres, fordi... Det var ikke det er, ja, det, Der er du, lavet en dør noget, af en du, grund. Du nåede at afbryde mig, Nå, inden jeg at sige det færdigt, fordi jeg mener, at det skal normaliseres, at det er normalt, at man går på toilettet, og skal øh, lave et og to. Og om du gør det med åben eller lukket dør, det er selvfølgelig en... Ja, det er det, en personlig ting. Det, er sag. en personlig ting, men altså, at, at det er bare noget, der sker, og man kan ikke undgå det. Nej, også fordi, at, at jeg kender mange piger og har også læst... Øhm, det der med, hvad gør du, når du skal på toilettet, og din partner, eller din, den du dater, eller hvor det er i lejligheden. Mm. Så er der mange, der gør alt muligt sindssygt forarbejde. Lægger toiletpapir og tænder musik, og en lys og sprøjter mm. med deodorant, og øh, tænder vandet, og vandhanen, og alt muligt, hvor jeg bare sådan... Slapper af. Shit, det er fordi, man. man er bange for, at det lugter. Man er bange for, at det lugter, men det er altså også, og sorry to say, og jeg, jeg generaliserer sindssygt meget nu. Men mange mænd synes jo, at kvinder skider blomster. Og derfor... Det har vi jo næsten lige talt om, ikke? Ja, ja, men det er bare tilbage til, hvorfor kvinderne... Altså, det, det handler jo ikke så meget om... Det handler også tit om kvinderne i sig selv og deres forfængelighed og sådan noget. Men tit er ofte, er, er det jo på, på baggrund af, at mænd synes, at kvinder skider blomster. Du ved, ej, du, de vil ikke være useksede Hvad tror du? Mm. Men lort er jo ikke sexet, og det skal det heller ikke være. Så det er bare tilbage til den der med, hvordan ser vi på tingene? Fordi hvis jeg siger til dig... Altså, hvis jeg fra start af var sådan, du skal fucking ikke prut foran mig så vil du virkelig også føle en eller anden vis, ikke skam, men sådan, du vil føle dig mindre ul, at altså, du vil føle dig mere sådan, at uh, jeg må heller ikke, fordi jeg vil ikke, synes, hun, jeg have, at hun skal synes, at jeg er ulækker, ja. men hvis jeg fra starten af bare siger, du giver den bare gas, altså, så det, det er sådan, sjovt, fordi at, øh, der var, der er mit par arbejde i, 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 går, så kommer jeg ind, og så siger jeg til min holdleder, fordi han, han rejser sig op, så siger jeg, skal du skide, eller hvad? Ikke? Og så var han, nej! Og så sidder der en anden kollega, så var han sådan, hvor kæft, hvor er det fedt at høre en kvinde sige sådan, du ved, sådan, Uden at det lyder sådan helt, åh, og mm. kan kvinder godt sige sådan noget? Og så siger han, sådan, det er fandme fedt, man, du skal bare ja. Han synes, det var fedt, at jeg bare var så iskold at jeg sagde, du skide eller hvad? Mm. Fordi at det, typisk, så hører man ikke nogen Nej, det er kun piger eller, eller kvinder sige det på den måde. Det er jo sådan, skal du på toilettet? Mm. Eller sådan et eller andet. Um, jeg vil lyde at pudre næsen. Ja, yeah, eller jeg skal lige ud og... <laughs> tisse. At tisse. Uh, men jeg sætter nok lige musik på, og lad mm. være med at komme derud. Yeah, eller ja, du har de sådan meget øh, øh, ja på. Jeg har det ikke? sådan lidt slap nu af mand. helt seriøst, slap nu lidt af. Vi alle sammen går på toilettet. Det er naturligt. Det lugter. Ting. Kom videre. Ja. Altså det er virkelig sådan jeg har det. Jeg synes at der bliver lavet et kæmpe nummer ud af. Og specielt det er jo kun kvinder. Mm. Det er jo kun kvinder. Jeg har aldrig hørt om en mand der siger ja når jeg går på toilettet og min og min kone hun sidder ude i stuen så lægger jeg toiletpapir til når og alt muligt. Nej. De går jo nærmest bare ud og fortæller hvad farven var bagefter. <laughs> Men hvis kvinden gjorde det så var de udsiktede. Ej, kom lidt. Ja, det er det. Ja. Okay. Menstruation. Åh, oh, den er også sjov. Hvordan skal man forholde sig? Okay. Hvordan skal man forholde sig over for sin partner, når ens partner har menstruation? Fuldstændig neutralt. Det kan man ikke. Du har ikke en sagt. alt, sagt. alt er galt. Nå, på den måde. Alt ah, er du galt. mener i forhold til, skal man gå på liste Eller sådan? Ja. Alt lige meget, om du trækker vejret så er det forkert, den måde, du gør det på. <laughs> altså, siger Specielt du, siger op du, til menstruation. siger du, hej skat. hvorfor er det ikke? Hej ja. skat. altså forstår du, hvad jeg mener? Ja. Ej, altså, du kan også blive slem, når du har jeg, Eller, ja. det. Er mest, det er ikke så meget, når man har det, det men det er op lige til. inden, man skal have det. Jamen, det er jo helt vanvittigt. Ja. Altså, jeg tror, der er rigtig mange øhm, mænd, der ikke forstår menstruation. Mm. Eller hvordan de skal være, hvad de skal mm. gøre. Øh, jamen, chokolade hjælper, så får de bare en chokolade. Ja. Men det er jo ikke det eneste. Nej, det, nej, eneste. det er sådan, når man ser på reklamer. Ja. Så det, det, er sådan lidt sjovt, fordi at det, er jo, det er jo sådan lidt, vi kvinder er jo meget hysteriske, når mm. vi skal op til vores menstruation. Og der er også rigtig mange, der synes, det er ulækkert. Ja, det forstår jeg så ikke. Men Menstruationsflod er bare noget af det reneste. Ja. Men, men, det er ulækkert. Jeg synes også, det er ulækkert. Mm. Jeg synes, det er ulækkert. Det synes jeg. Men altså, det, det er en normal ja, ting, og det, så er, så det er der bare, så man vender sig til det. Ja, jeg er ikke så sart. <clears throat> Nej, jeg, jeg, synes, det er klamt. Mm. Jeg ved ikke, hvorfor, men det synes jeg bare. Ja. Nej. Men, og, jeg, og det tror jeg også, der er rigtig mange øh, gutter, der synes, ja, ja. at det er klart. Men hvordan, okay, hvis, op, op, til du får din menstruation, hvordan vil du have, at jeg skal være? Jeg ved det ikke. Jeg tror, det skifter hver femte fem minut. <laughs> I det ene øjeblik må du gerne være sød og hente mig alt muligt slik, og det andet øjeblik vil ikke have, at du skal hente mig slik, fordi prøver du at føde mig op, eller hvad fanden der sker? Skal... Altså, så øh, det er virkelig, det kan... jeg tror ikke, <laughs> jeg tror <at> jeg ikke engang, <laughs> at øh, man, kan ikke, man kan ikke engang lave en liste, eller en, en du kan ikke engang lave en brugsforvirring til det. Du kan ikke, du kan ikke, man kan ikke gøre noget rigtigt. Nej. Så lige meget hvad jeg gør, så jeg må bare tage det, som det kommer. Ja, det kommer til at skifte. Okay, altså. og jeg skal bare tage det, jeg skal bare suge det ind, når du bliver ja, sure på Ja, og kan mig. man ikke godt det bare lige et par dage, altså, godt lige bære lidt over. Ja. Altså, du, du, du er slem. Jeg, du kan være. Jamen, jeg, jeg bliver meget følsom. Du er ikke, ja. jeg bliver, ikke, bliver også Jeg... er også lidt dårlig humør, ikke? Jo, men jeg synes ikke, jeg er hysterisk. Jeg synes ikke, jeg er hysterisk. Nej, heller ikke mig. Jeg, jeg bliver... <laughs> Stop nu. <laughs> du ved ikke engang, hvad hovedet og hale er. Det passer ikke. Altså, jeg bliver, jeg bliver følsom, og jeg bliver... Øh... Du bliver hurtigt. Du bliver, føler jeg bliver hurtigt. irriteret. du føler hurtigt, man har gjort dig noget. man træder dig hurtigt over tæerne, når du skal have dit lort. Ja. Så har man sagt, altså... Ja. Der var den der ene dag. <laughs> hvor vi lå ind i sengen. En aften. Og du spørger mig. Vil du ikke lave en mad til mig? Og jeg siger, nej, det kan du da selv gøre. Nej, det er virkelig også tagligt. Og så blev du bare stille. Og så var jeg sådan, ja. Og så på et tidspunkt kigger jeg på dig. Og så løber der bare tårer ned. Ja. <laughs> og jeg er sådan, ej, hvad sker der? Og du så vil du bare ikke lave en mad til mig. Jeg var bare sådan der. Men jeg tog det også pænt. trøstede ja. jeg dig, som om jeg havde skudt dig. Ja. Og så gik jeg ud og lavede mad til dig. Ja. Men. Ja. Det er rigtigt. Men ja, det er virkelig sådan noget, der godt kan Det er sker. dig. Ja. Og mig. Skal jeg vil gerne have chokolade. Ej, jeg kan ikke spise det alligevel, jeg bliver tyk. Prøv at se min mave. Det er sådan, du er. Jeg bliver det mindst ikke sur. nej. Du er jo skrubbskør. Ja. Når du skal til at have din mens. Skrup, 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 skør. Okay, tilbage til. Mm. Hvad skal man gøre? Jamen, så var det ikke... Nå, oh, jeg må ikke min her. Svaret er jo bare... Aflæs din partner. Gør alting og ingenting på samme tid. Ja. Mm. Yeah. Det er mit råd. Jeg vil sige, aflæs. Spørg. Spørg alt det, du kan spørge i forhold til hvad vil du have, jeg skal gøre? Er det noget, jeg kan gøre? Du for meget, så man ja, men... Man spørger ikke sådan. Ja. Jo, men altså og, altså, og så vigtigst af alt, lyt. <laughs> ja. Lyt til, hvad der bliver sagt. Ja. For hvis ikke du lytter, ja, til hvad, ja. så, hvis ikke du lytter til, hvad der bliver sagt, så hvis du stiller det samme spørgsmål to gange, så får du hele armen, og så, tror du trods forkert. det allervigtigste råd i de dage op til i PMS-perioden, nej betyder ja, og ja betyder nej. Mm. Er det fordi du have pizza? Nej. nej. Og det er det bare. Ja. Yeah. Altså. Det er det bare. Vil du gerne have en chokolade? Nej. nej. Og det er det bare. Yeah. Altså, ja. Altså. Jeg betyder nej, nej. Betyder jeg ja, færdig. Altså. Ja. Og nogle gange betyder nej, nej og nej. Betyder, ja. Det må du selv finde ud af. Yeah. Det må du selv ikke rode med. Men øhm, skal vi tage en stor en? Kom. Fysisk og psykisk vold. Puh. Okay. Ja, <laughs> Stil mig et spørgsmål. Har du været udsat for fysisk eller psykisk vold? Øhm, jeg har ikke været udsat for fysisk vold, men jeg tror, at jeg har været udsat for psykisk. Øhm, og jeg ved ikke helt, om det har været en stor eller en lille grad. Men det har været det her. Det har været på den måde, hvor at jeg har følt at alt, hvad jeg gjorde, altid var forkert. Hvor at hvis jeg mente, at der var noget, der var forkert, så blev det vendt og drejet til, at det var mig, der var forkert. Og at jeg aldrig var god nok, eller gjorde tingene rigtigt. Øhm, og jeg blev meget indlukket, og jeg blev meget... Øh, hvad hedder sådan noget? Øh, alene. Afskærmet fra omverdenen. omverdenen. Så det vil jeg mene... Af, af, psykisk vold. Det vil jeg også mene. Øhm, men jeg har aldrig rigtig tænkt længere over det, eller dyrket det på den måde, eller, eller hvad så hedder sådan noget. Ja, jeg har aldrig opfattet, at, at det var det, der foregik. Det er først nu her efter, at vi har lært hinanden at kende, at, at øh, det er gået, sådan gået lidt op for mig, at det var det. Hvordan det går op for dig, fordi jeg har sagt det til dig? Jeg tror bare, at vi har, vi har talt så meget om det, og så også fordi, at så har man Drage paralleller med hinanden. Ja, og jeg synes også, altså, det, kom, det kom lidt mere, øh, jeg synes, det, for, for to år siden, så synes jeg, der var en masse artikler om det. Ja. Øh, jeg synes, der kørte en eller anden sag, eller sådan et eller andet, hvor at det sådan var over det hele. Det her med, at øh, psykisk vold var, var lige så voldsomt som fysisk tror mm, Jeg tror vold. også, en tv-reklame. Ja, det kan godt være. Og efter, efter, det, så tror jeg, jeg har blevet mere opmærksom på det. Så, så ja, Ja. Hvad med, med dig? Ja, altså jeg har i mit tidligere forhold været udsat for psykisk og fysisk vold gennem hele forholdet. Mm. Så ja, og det var jo, altså, nu lyder det lidt mærkeligt, at jeg skal så fortælle dig det, for du ved det jo godt, men det var så alle andre, der kan høre det, at det kunne også godt være, at du lærer noget nyt i det hele taget mm. egentlig, eller hører noget nyt. Men det var jo mm. egentlig ikke så meget med uh, at, føle, eller at få at vide, at alting var min skyld. Um, eller jo, eller... Det var ikke det der med, at jeg fik at vide, at jeg ikke var god nok eller noget. Jeg, og det var på en anden måde, det var, at jeg blev... Øhm, i, det, i, den ene periode blev jeg højt hævet over alle. Jeg blev rost, og jeg blev anerkendt, og jeg følte mig som det, den, den, allerbedste i hele verden. Og så blev jeg langsomt pillet, pillet ned. Så det startede med igen, i starten af forholdet, at jeg blev øhm, sat op på den her pedestal, og jeg skulle virkelig passes på. Jeg var at Gud og så langsomt blev jeg totalt pillet fra, pillet fra hinanden med lunefuldhed. Altså på den måde, at jeg vidste aldrig, hvad humør min ekskæreste var i. Øh, og det var altid min ekskæreste, der lagde øh, humøret fra dagen. Altså hvad man siger, hvordan dagen var. Og det var virkelig drænende. Og jeg blev kontrolleret, og jeg blev stalket. Og jeg blev svinet til på de værst tænkelige måder og troet med, altså drab og altså voldelige ting, voldsomme, voldsomme ting. Og så blev jeg jo fysisk også slået. Øhm, og jeg havde ingen venner. Og jeg havde ikke så meget kontakt med min familie, for min familie var imod forholdet. Så de her, altså, og, og, jeg tog, og jeg blev jo også, fik jo også den der med, jamen jeg måtte ikke tage afsted til familiearrangementer, hvis min ekskæreste ikke måtte komme med. Så på den måde blev jeg jo mindre og mindre, ikke inviteret, men man kom jo bare mindre og mindre. Mm. Øhm, og fordi at jeg på et tidspunkt fik at vide fra min familie, du ved, det her det går ikke, og jeg blev virkelig frarådet at være i det her forhold, så til sidst så fortalte jeg bare ikke min familie, at jeg stadig var i forholdet. Og så blev jeg jo endnu mere afskåret, og endnu mere afskåret. Jeg havde heller ikke noget job, fordi at alle de jobs, jeg havde, var et problem. Mm. Så jeg blev nødt til at sige op, og hvis jeg ikke sagde op, så kom min ekskæreste på arbejde, og rev mig ud derfra. Det er der, vi er. Ja. Okay. Så... Øhm, hvad gør, at man bliver i det? Altså, for mit eget vedkommende, så var det, fordi det var det eneste, jeg havde tilbage. Og jeg fandt tryghed i utrygheden. Mm. Øh, og det ved jeg ikke helt, hvordan lad sig gøre. Altså, det, der er helt sikkert noget psykologisk i det, jeg ikke kender ved til. Ved man ikke, at det, man bliver udsat for, er forkert? Altså, jo. Nu, nu snakker jeg om, altså, jeg kunne selvfølgelig også spørge mig selv. Men nu spørger jeg dig, ved man ikke, at det, det der sker, at det er fuldstændig forkert? Jo, men det der er med i det, og det var jo min ekskærs sindssygt god til at manipulere, og voldsomt narcissistisk. Og det der var med det, det var, at når jeg øhm, gjorde noget, som jeg egentlig ikke selv syntes var forkert, og jeg blev straffet for det, og havde følelsen af, at det var uretfærdigt, at jeg blev straffet for noget, som ikke var okay, så blev det vendt til, at det var min skyld, og det var min ekskærs rigtig god til. Rigtig god til at manipulere det var jo også, fordi jeg gjorde sådan, så blev jeg straffet på den her måde. Og til sidst så var det sådan, at, at jeg ligesom fandt, øh, fandt det rigtigt. Altså det blev min virkelighed, at, mm. at jeg var rigtig øh, forkert. Og de ting, jeg gjorde, de, blev, de var fortjent at blive straffet. Og så kunne jeg jo bare lære at indrette mig, fordi så skete det jo ikke igen. Og min ekskæreste brugte også rigtig meget der, men jeg gør det her for dit eget bedste. Jeg gør det her for at passe på dig. Jeg gør det her, fordi jeg vil ikke have, der skal ske dig noget. Så. Du ved alle de her ting, og det blev min virkelighed. Mm. Og derfor, og så udover at det var min virkelighed, at alt hvad jeg gjorde var forkert, og det blev jeg straffet for, så jeg lærte at indrette mig, så var det jo sådan, at jeg havde ikke andet end det. Fordi jeg havde jo opgivet alt rundt omkring mig, så bare øhm, tanken om at skulle etablere et helt nyt liv, det var meget uoverskueligt at skulle starte helt fra scratch, et, et nyt sted med, så skulle jeg også genoprette kontakt til min familie, det havde jeg jo stadig, men, men en tæt kontakt, og skulle jeg have nye venner måske, eller og alle mine veninder gad mig jo ikke, fordi at jeg... Så ja, jeg kommer, selvfølgelig kommer jeg til din fødselsdag, og så måtte jeg ikke, og du ved, alle de her ting. Så til sidst gad mine veninder mig jo heller ikke mere. Og øhm, jeg havde heller ikke noget job. Jeg havde ikke særlig meget erhvervserfaring, fordi at jeg fik noget, aldrig at få noget. Fordi mm. jeg aldrig blev i et job, fordi jeg ikke måtte, og alle de her ting. Øhm, og så fik jeg jo... Øh, så var jeg bange for alting, fordi at, øh, at min ekskasse stalkede mig. Jeg, jeg formåede jo at gå frem i en ekskasse mange gange men blev altid halet ind igen, fordi du, du, skal bruge mig, du har brug for mig, jeg er den, der kan, altså du ved, jeg fik jo følelsen af, fordi min ekskæreste også gjorde det, at når jeg så var helt nede i kuldkælderen, og jeg var splittet fuldstændig ad, så blev jeg samlet igen af den samme person, som ødelagde mig, så det var sådan en mærkelig domino-effekt, hvor at den, der ødelagde mig, var også den, der skulle redde jeg mig igen. Bare i cirkel, ikke? Og sådan er det jo ikke, men det tog jo virkelig lang tid at indse jo. Så, okay, så man fandt man fandt alligevel rigtig mange gode ting i alt det dårlige, og så så man bort ja, fra det fordi, dårlige, fordi man valgte at at fokusere på det gode. Er det er det sådan man Ja, gør, man, man man havde skulle, jo man lade. havde jo et håb om at ting skulle være som i starten. Ja. Og det er jo det der er det sindssygt. undskyld, jeg var næsten færdig. Det der er jo det sindssyge ved det, det er jo, at man husker kun det gode i starten. Fordi at hver gang jeg så var blevet, blevet fuldstændig fra hinanden, så fik jeg igen en smag af det gode. Så kom den gode del af min ekskæreste, som gjorde, at jeg blev løftet lidt op på pedestalen igen, og så blev jeg nedbrudt, og så blev jeg løftet lidt op. Så jeg var hele tiden afhængig af hele tiden at få det der løft igen. Mm. Ja, det, er en, det, er en, det er sindssygt, det der. Ja, det, det er en vild cirkel. Øh, man kan sige, det tog jo også mig rimelig lang tid at komme ud af det, jeg var i. Men... Jeg fik jo bare nok Kan man sige Så man kan sige Og dem der er i, i forhold i dag Med de her typer af mennesker Som, som begår den her psykiske Og, og fysiske vold dem der, dem der bliver udsat for psykisk vold Det er jo der hvor at Man ved ikke at det er det der foregår Fordi at det er så Normalt mm. Eller det er så naturligt en måde At det bliver gjort på Og man er så knækket. Ja, så, og så man indser ikke, at det er det, man bliver udsat for. Ja, man er helt blind. Og det synes jeg er rigtig forfærdeligt. Jeg synes, det er rigtig forfærdeligt, at man ikke ved, hvad man bliver udsat for lige, lige på den her. Fordi du kan jo ikke gøre noget. Det er først noget, du går op for dig efter lang tid. Og igen, nogle gange, hvis du så fik det der øjebliksbillede af, der er noget her, der er galt, så kom den her manipulerende ekskæres, din eller min eller whatever, og fik det jo igen til at være, nå jamen, det var også min skyld, nå ja, du ved, ja. så blev det normalt igen. Ja. Så hver gang man lige fik et øjebliksbillede af, skulle ikke. Der er noget her der er unormalt, så blev man bare nedbrudt igen. Ja. Og så kunne man starte forfra, ikke? Ja. Det er sådan en rigtig ond cirkel at være i. Altså jeg, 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 ønsker ikke at altså jeg håber virkelig at de mennesker der, der er i det her gerne vil ud, de virkelig finder en vej ud. Fordi der er, der findes virkelig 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 noget meget bedre det gør på den der. anden side. Og jeg vil sige at øh, at jeg ja, der er jo rigtig mange, der ikke forstår psykisk vold, og hvorfor bliver man, og alle de her ting. Øhm, og det der vil jeg ved med, der er sindssygt mange der har prøvet at være i sådan et forhold, øh, der har fået at vide. Og der vil jeg bare sige, at jeg virkelig forstår hvorfor man bliver. Mm -hmm. Det kan også være at der er nogen der hører det lige nu, som alt måske er i det, og har svært mm -hmm. ved at komme ud. Jeg kan virkelig godt forstå at man bliver. Jeg kan sætte mig 100% ind i det. Og jeg kan for altså, jeg kan sige, at jeg forstår hvor stærkt et psykisk forhold er forstået på den måde, hvor svært altså det er så svært at gå. Jeg blev selv med min ekskæreste udsat for vold. Og jeg gik stadig ikke, og det kan godt være jeg gik, men jeg kom tilbage Fordi der er et eller andet Og det ved du også Det ved mange også At min ekskæreste jo har prøvet kvæle mig mm. Jeg gik stadig tilbage Det er bare ja, sådan for, er at få, hovede, for at få øhm, øhm. Jo, men det er også der Hvor meget kan man tåle at går grænsen Jo, fordi Min grænse blev overgået mange gange Jo, men det var jo åbenbart ikke nok Jo Det synes jeg du går over den aller, hvis, du, ikke hvis, du, hvis du, går tilbage til din eks-kæreste igen, så er det jo, så, altså, så er det ikke grænsen. Jo, det var grænsen, men det er jo det der, det er, jo det, der er så svært at forstå. Fordi, at, hvad er en større grænse, end at nogen prøver at slå ind i Jamen, så forstår du ikke min pointe. Nej, det tror jeg ikke. Nej, fordi at det, så kan jeg referere lidt til mig selv. Mit, det var grænsen der, hvor jeg var. Det var grænsen til, jeg ikke gad at være i mere. Jo, men det var fedt Og så og, det, og med med det vil jeg aldrig gå tilbage. Men jeg tror så også, når du du på lytter, jeg lytter, lyt, jeg siger færdigt. ingenting. Så så får så det jeg prøver på at sige det er, hvis du så er blevet udsat for en kvæling, men du har valgt at gå tilbage, så kan det godt være, at din ekskæreste har brudt den her grænse, men du har stadig gået tilbage. Det vil sige, så har det ikke været grænsen til, at du har sagt. Der er vi uenige, meget uenige. Okay. Fordi så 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 ved jeg ikke helt, om du helt forstår det. Men øh, Ja, det, gør det, gør, jeg, det, det, gør jeg, måske ikke. Nej, det kan godt være. Eller måske forstår du mange, mange stykker. Eller snakker vi forbi hinanden. Det kan også godt være. Men nej, jeg synes, at... Øh, altså, jeg synes ikke, det handler om grænsen. Fordi den grænse var overskrevet for lang tid siden. Altså, min ikke skal så prøve at kvæle mig mange gange. Så det var grænsen, at jeg lå og fucking sov, men så blev brudt ind, og jeg sad og bliver kvalt. Det er grænsen. Der, altså, min familie bliver slå, troet med at slå ihjel. Det er grænsen. Det er, at du, du, kender mig, og du ved, hvor meget jeg går op for min egen familie, står op for min egen familie. Jeg, vil aldrig, jeg har sagt til dig, jeg vil aldrig tilgive nogen, der vil gøre min familie noget. Og alligevel er jeg gået tilbage til en, der har troet med at slå min familie ihjel. Og det er min grænse. Men fordi man er så ødelagt, så har man ikke nogen grænser i det her øjeblik. Altså mm. du ved, der er ikke nogen, fordi de er fuldstændig nedbrudt. Okay. Så jeg tror ikke, at uanset, uanset hvad man ikke skal have gjort, så havde grænsen var blevet overbrudt, men det var ikke nok. Altså, det var nok, men det var ikke nok. Altså, så jeg tror ikke, man kan stille det sådan der op med grænsen. Fordi hvis du gjorde noget over for mig i dag, hvor det var grænsen, så ville jeg være øh, et sted i mit sind, hvor jeg kunne stoppe, eller stoppe det og sige, det er grænsen, jeg kan ikke tilgive dig for det her. Men det var jeg jo ikke derfor, jeg var så nedbrudt. Okay, det giver mig mening. Get det mening? Mm. Det giver mening. Og så tror jeg også lidt, at vi skal prøve at huske på, at du kunne gå din ekskæreste, fordi din ekskæreste blev jo så ikke ved med at stalk dig. Jeg blev jo stalket, jeg blev jo forfulgt, mm. jeg blev jo opsøgt, jeg blev jo revet ind i en bil og kørt væk og alt muligt. Så der er jo også lige den der forskel, ikke? At, øhm, ja. Fordi hvis jeg havde fået lov til at gå første gang, det allerførste gang, jeg overhovedet blev slået, så var, det ikke tilbage igen. så var jeg jo ikke kommet tilbage igen, vel? Nej. Øhm, okay, jamen det, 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 giver faktisk, det giver faktisk rigtig god mening. Synes du, at du har sådan en men af det? Lider du stadig under det, du har været igennem? Åh, oh. det tror jeg delvis godt, jeg kan. Man kan sige, at nu fik den her samtale mig lige til at, at tænke over, øhm, hvordan jeg er over for dig. Det, ja, det kunne jeg godt se på dig på et tidspunkt. Ja, øhm, rimelig meget det her, når man, når man, lige snakker i forhold, i forhold til at, være, og sige, at jeg gør tingene for din skyld, og jeg passer på dig, og... Mm. Øhm, men når, når det bliver sammenlignet med det så lyder det helt rigtigt at det er det samme. Giver det mening? Mm. Og så på den anden side så synes jeg eller så mener jeg eller synes jeg ikke at det alligevel kan sammenlignes. Men er det fordi du ikke kan sammenlignes med min eks måske? Ja, fordi ordene og mening er jo lidt det er, det samme. det, er, det er der jeg vil hen. Øh, til, til ja, og, og det var, det, ja, jeg begyndte at sidde og tænke på det, men der vil jeg så sige, at jeg synes ikke, at jeg piller dig ned øh, overhovedet. Jeg synes altid, at jeg løfter dig op der, hvor jeg kan. Og ja, jeg har mine holdninger og meninger, som er i god tro for at, at, at passe på dig. Men jeg har guldnøglen her, okay? Ja. Skal jeg fortælle dig, hvad den er? Guldnøglen i det her, det er, meningen bag de ord. Fordi meningen bag dine ord, jeg passer på dig, og jeg vil dig det bedste, er nogle helt andre. Altså det er, det betyder jeg andre. tror virkelig, jeg, det kan godt være, at, at det måske ikke er at passe på mig, men det er virkelig det, du, du tror, du gør. Helt Forstår, for ret. Forstår mig ret. Ikke fordi, at jeg, jeg siger ikke, det er forkert, at du passer på mig, men jeg siger bare, min følelse af det er jo, at du, at du lidt kontrollerer, hvad jeg må og ikke må. Mm -hmm. men, men din mening bag ordene er jo, at du virkelig oprigtigt tror, du gør mig en tjeneste her, og du passer på mig. Hvorimod, at når min ekskæreste sagde, at jeg passer på dig, det er for dit eget bedste, så var det, fordi hun bare ville have mig lige, hvor hun vil have mig. Og hun ville ikke have, at jeg skulle se nogen som helst andre i hele verden, fordi der var ikke, skulle ikke være nogen andre i nærheden af mig. Mm. Så jeg tror, at guldnøglen er meningen bag ordene. Fordi mm. ordene er de samme. Mm. Ja, ja. Ord er, er det samme det. ord. Så meningen bag må være det, der er, at det der ligesom er afgørende mm. for om det er kontrol eller om det er noget andet. Ja. Jamen, det har du nok ret. i. Men det er jo det er meget sjovt lige at sidde og, og reflektere over, fordi at. Fordi sådan er der jo ikke nogen mennesker, der gider at være. Nej. Eller Jo, det er der. Men, men... kan du huske at vi i et afsnit snakkede om øhm, at man måske nogle gange kan komme til at være øhm, psykisk voldelig uden at vide det? Ja. Det sagde jeg selv. Præcis. Mm. Så det er jo ikke, fordi jeg siger, at det er det, men det kunne jo være noget stof til eftertanke. Mm. Men til gengæld, så synes jeg også, at vi har en rigtig fin kommunikation. Altså den er gensidig, hvor ja. at der er en masse øh, snak, både fra din side og fra min side af, og vi lytter virkelig, virkelig meget til hinanden. Og jeg er blevet meget bedre til at sætte mig ind, eller prøve det at sætte mig ind i de ting, du siger, og virkelig lytte efter og, og anerkende, og lade dig være i det, du er i. Øhm, jeg har også rigtig meget Selvindsigt Jeg kigger også rigtig meget af, Og der er selvfølgelig nogle sider af mig selv Jeg ikke prøver mig om Men sådan tror jeg at alle mennesker har det så, så man kan sige så længe at vi, kan, at vi kan tale om det Og lære af det og udvikle os Så vil jeg ikke mene At det går i båsen til at være psykisk vold Nej Det, det synes jeg heller ikke det er Jeg kan da godt se at Altså men altså ret mig, hvis du er uenig Nej, med mig. Nej, jeg er overhovedet ikke uenig med dig, men jeg kan da godt se øh, øh, noget af boldgaden. Ikke at jeg føler, det er psykisk vold, eller mm. psykisk kontrol, eller noget. Men jeg kan da godt se, at... at øh, Eller jeg kan ikke se det, men det jeg kan høre og mærke, det er jo, at når du siger, og din oprigtighed i, at du tror, du passer på mig og gør mig en tjeneste, ikke føles som det. Mm. Og det er jo der, jeg sådan, måske kan se, at vi måske er lige... Øh, der er vi lidt væk fra hinanden. Ja. Øh, det er jo egentlig bare det? Nej. Men vi er rigtig gode til at kommunikere generelt. Jeg vil dog sige, at tit og ofte misforstår vi meget hinanden mm. og taler forbi hinanden. Men for fanden? Hvor er vi blevet gode til? At så lige stoppe den op og sige, jeg tror, vi snakker forbi hinanden. Mm. Før i tiden har vi bare snakket videre op, og skrevet at ja, ja. Nej, du forstår <laughs> ikke en skid. Og du ved nu er vi sådan hey, snakker vi jo sammen? det samme? Ja. Altså, ja, ja. Og, det altså. hvor er det vigtigt, at man kan det. Ja, okay, tilbage til... Øhm, hvad om du var påvirket efter Nej, det her. egentlig er jeg bare... Nå, men vi fik aldrig snakket om, vi var påvirket efter ja, alt det, der var sket. Nå, om vi... Nå okay. Du, okay. ja, okay. Det kunne jeg dig. Jo, om jeg var påvirket af det. Jeg tror, at jeg har små øhm, episoder, hvis man kan kalde det det, hvor at... jeg det ved jeg ikke, fordi jeg tænker faktisk ikke over det. Jeg tænker ikke særlig meget over det. Og, men jeg, det, det der er ved det Jeg tror på at det kan komme ud Som et øh, Hvad hedder sådan noget Til dig Afmagt Nej Det ord jeg leder efter Det er sådan et øh, At det kan komme ud af mig på en måde Uden at jeg er bevidst om det mm. Altså det kan komme ud ubevidst, ubevidst. Nogle gange øh, og, og det er måske lidt der jeg tror det ligger Men jeg men synes, er det ikke... fordi du mener altså, mener du at du kommer til at tage noget Af det din eks gav Og give videre til mig Ja Okay, på den måde. Ja. Men det er ikke... Det er virkelig ubevidst. Mm, det og, jeg, jeg er og jeg fanger, jeg fanger gerne mig selv i det, hvis jeg så får lov til lige at tænke over, hvorfor okay. det er, at jeg har gjort, som jeg har gjort, ikke? Men, men det er absolut ikke noget, jeg går og tænker over. Mm, mm. Så jeg føler ikke, at jeg har sådan en tjener af det. Okay. Men jeg tror på, at der sidder noget i mig, som en gang imellem ubevidst kommer ud og mm. går ud over dig. Så du... Ret mig, hvis jeg tager fejl. Mm. Jeg gengiver bare det, du siger. Mm. Så det, du siger, det er, at du er ikke mærket, at det, altså sådan følelsesmæssigt mærket på den måde, at det, der er blevet gjort mod dig, men du kommer til at tage noget af det, der er blevet gjort mod dig, og ført videre til, hvad du gør mod mig. Er det det, du ja. siger? Er det rigtigt forstået? Ja. Og så vil jeg lige tilføje, at jeg synes, at hvis du gør noget, der minder om noget, jeg har oplevet, så siger jeg det. Mm. Fordi at det er det skræmmer mig. Ja, det kan jeg godt forstå. Det skræmmer mig rigtig meget, ja. hvis man kommer ud for nogle af de samme ting, eller noget, der kan sammenlignes. Og jeg, og jeg tør ikke sige det til dig, men jeg selvfølgelig siger det til dig. Jeg har oplevet, at du men... har sagt det til mig én gang. To gange. Ja. To gange. Men det er også der, hvor det, hvor, hvor det så har været slemmest. Af ja. øhm... et eller andet form, der har mindet dig om et eller andet, der var ubehageligt. Ja. Så har du været rigtig god til at sige det til mig, men det har jeg oplevet to gange igennem ja. vores tre år. Ja. Så man kan sige, og det, og det er også, det, det, jeg tror, det er der, jeg bliver trykket, mm. hvis det er, at jeg får en oplevelse, af en, af en ubehagelig oplevelse, jeg har haft, mm. og det kommer fra dig af, så bliver jeg ubehagelig, eller så, så, du, så sker der noget i mig, og, og det bryder og det jeg mig ikke om at være i. Mm -mm. Og så tror jeg måske, for at, jeg ikke, at det ikke ligesom skal ske igen, så bliver, så bliver jeg den person. Giver det lidt mening? Det giver uh, lidt mening, ja. Vi gør, at vi skal snakke lidt dybere om det, yeah. privat. Men mm. det giver meget god mening. Ja. Yeah. Er du påvirket af det? Desværre meget, ja. ja. Både som mig selv, altså personligt, mm. men også i vores forhold. Altså personligt har jeg jo og det, altså, jeg er jo søvnbesvær, ikke? Det, det ved jeg jo godt, at det det, det kommer af. Og har svært ved at lade mig selv falde i søvn. Og det er jo fordi, at mange af de ubehagelige oplevelser, jeg har haft, det er sket, mens jeg har sovet. Mm. Øhm, det er også derfor, jeg vågner i perioder rigtig nemt. Og i chok. Øh, nogle gange, det har du set, jeg vågner, og så hiver jeg efter vejret, og sætter mig op med et kæmpe chok. Ikke? Og det er jo noget traume, altså, som er ubearbejdet. Øh, mm. Så det lyder jeg meget under. Det lyder også meget under det der med, at se, om døren er låst. Yeah. Det er jo også noget, du... Det er jo sådan noget, man kan, mærke, man kan sige, der er, så er meget synligt i forholdet, ikke? Udover mit søvnbesvær, så mm. er det jo det der med, om døren er låst. Øhm. Ja, den skal altid være låst. Og jeg kan huske, dengang vi skulle flytte ind her, der... Øh, jeg sagde det ikke, men jeg tror godt, du måske også lidt kunne tænke det. Jeg havde jo ikke lyst til at bo i stuen. Mm. Og jeg sagde jo, brugt som dårlig undskyldning, at alle kunne kigge ind. Men det er jo fordi, jeg har haft rigtig mange traumer af at bo i stuen, ikke? På grund af min ekskæreste. Så jeg tænkte, det kunne du nok godt tænke dig til. Men Eller hvad? Nej. Det Nej, okay, det, okay, nå. det var derfor, ikke? Øhm, og så okay, har jeg, også jo... snakkede ikke om det på et tidspunkt, det tror jeg, vi gjorde. Ja, men ja, okay. og så har jeg jo noget med høje lyde, ikke? Øhm, jeg går forleden dag, der var vi nede i kælderen, og vores nabo gassede i sin nye bil. Mm. Eller ny bil. Jo, ny bil. Og, øh, og, bare det trigger mig helt sindssygt. Fyrværkeri trigger mig helt sindssygt. Ikke fordi jeg har noget forhold til triggeri eller bil, eller fyrværkeri eller bil, <coughs> men det er bare de der høje øh, lyde, jeg ikke er herre over. Ja. Yeah. Forbinder jeg bare med noget ubehageligt. Øh, Døre, der smækker. En bil, der dytter. Um, ja, så længe det ikke er dig selv, der gør ja, det. Ja, så længe det ikke er mig selv. Sådan, noget, der kommer udefra, ikke? Fordi du smækker med med dørene ja, ja. Og, og dytter. Af jamen, folk. det er noget andet. Ikke? Men noget, der kommer ubevidst, ikke? Ja, Eller udefra, som jeg ikke er herre over. Det, det trigger mig helt altså, helt vildt. Mm. Men det værste er nok det der med, om døren er låst. Og så de der... Øh, jeg kalder dem zone shock. Det er de der ting, jeg får, når jeg sover. Ja. Det er nok det, jeg mest... Øh, så tror jeg også, at jeg er meget. Øhm, altså, jeg ved ikke om det er en god eller en dårlig ting, men jeg er meget bevidst om, hvad jeg vil finde mig i, og hvad jeg ikke vil finde mig i. Mm. Eller jeg er sådan meget. vil gerne have mig selv med i alting hele tiden. Ja. Det kommer også på baggrund af, det, ikke, fordi man virkelig har fundet ud af, hvad man ikke vil finde sig i. Ja. Nej. Men jeg synes, at altså, det, det er jo ikke fordi, det er noget, der ødelægger noget i vores forhold. Hvis, hvis, du har en øh, hvis du havde en veninde, som var i sådan et her psykisk og voldeligt forhold, hvordan vil du forholde dig til det? Vil du snakke med hende? Vil du lade lad være med at snakke med hende? Vil, vil du opfordre hende? hende? Vil du skubbe hende? Eller hvad, ja. hvordan, hvordan vil, hvordan, vil, du gøre det? Fordi jeg selv har prøvet det og har mærket det på egen krop og ved, hvordan det er at være i det, så vil jeg ikke direkte opfordre til noget som helst. Øhm. Jeg vil snakke rigtig meget, jeg vil anerkende, at jeg vil lytte rigtig meget. Jeg Og tror, hvad så, I... hvis, hvis den her partner. Øh... partneren, så den, den person, der, der udøvede det her, han var sådan, eller han, hun var sådan, du kan ikke snakke med hende. Så vil jeg gøre det i smug. Jeg vil aldrig konfrontere partneren, fordi det vil så senere gå ud over min veninde. Øh, så jeg vil, øh, jeg vil tænke mig om på samme måde, som altså huske tilbage på, hvordan min, min egen ekskæreste var med de her ting. Mm. <laughs> du prøver at holde dit gab inde. Mm. Øhm, og så vil jeg... Øh, altså jeg ved, det er noget, der tager tid. Og først og fremmest er det jo nok at mærke efter, hvor den her veninde er. Er den her veninde overhovedet klar? Har den her veninde overhovedet lyst? Kan hun selv se det? Fordi jeg havde nogle veninder, som... Øh, og som jeg også har i dag, som virkelig prøvede at få mig ud af det her, og lige meget hvad de gjorde, og de gjorde virkelig alt. Alt. Så, så, så kom jeg stadig i ingen vej. Så jeg tror, det handler rigtig meget om selv at være klar. Og have et rigtig stærkt netværk, til at falde tilbage på. Ja. For der er rigtig mange bekymringer i det. Hvis man nu bor sammen, så er der både noget økonomisk og noget netværk, altså noget socialt. Der er jo mange ting i der. Mest alt er der jo noget psykisk i det, ikke? Så, men jeg vil, jeg vil, være der og jeg vil støtte så meget som jeg kunne, mm. helt klart. Men jeg vil aldrig altså direkte opfordre, fordi hvis, medmindre hun var klar, så vil jeg klart presse på som hun ikke ja. var klar, så ville jeg ikke opfordre, for det ville kunne gøre hendes psyke meget, meget mere øh, øh, sårbar. Ja. Jeg, synes, jeg synes, det er svært. Jeg synes, det er rigtig svært at være, at være vidne, øh, eller veninde, til, til en, der går igennem sådan noget. Jeg tror, jeg vil have det. Jeg tror, jeg vil være meget splittet i forhold til, hvordan jeg skulle forholde mig til det. Mm. Fordi øh, det er igen mig som menneske. Igen, vi, vi er meget forskellige jeg vil, jeg vil selvfølgelig også støtte min veninde, men på den anden side, så vil jeg også respektere, at hun har valgt at være der. Mm, klar, det tror jeg også er en stor del af det. Giver det mening? Så, så det her med at, lad os bare sige, at hun ringer og taler trash om sin mand, så tror jeg ikke, jeg vil give hende ret. Eller du ved, jeg vil nok bare være stille. Jeg tror ikke, jeg vil... Øh sige, ja, det har du ret i, eller du ved, vær, mm. vær, vær på den måde. Jeg tror egentlig bare, at jeg, vil, jeg vil være lyttende. Mm. Jeg tror ikke, jeg vil have en, en længere samtale om det, fordi mit, det, mine, det, jeg vil sige, vil ikke gavne hende. Mm. Det vil kun gå hjem og skabe hendes større problemer. Mm. Ja, men på den anden side kan det jo også godt være, at de samtaler, uanset om det så var én samtale, eller 85 samtaler, du havde med, med hende omkring det, og du anerkendte hende og gav hende ret i, hvis du mente oprigtigt, at han havde behandlet hende forkert Kunne være det, der gav hende skubbet til at indse At hun ikke fortjente det mm. Forstår du? Ja, Så det er ja. måske en, det er en svær balancegang jeg synes, jeg synes, det er rigtig svært øh, Og jeg tror, det er rigtig svært At være veninde Til, til sådan en øh, der, der er i sådan et her forhold Ja, ja klart Tror du, at drengene snakker om sådan noget? Tror du, at drengene tager de her dilemmaer op og taler om det? Eller, eller, eller typisk er jo narcissister jo ikke typer, der kan, der kan se sin egen fejl. Mm. Så det er jo selvfølgelig svært, så langt er vi med. Men tror du, at, at fyre taler om de her svære emner? Ja, det tror jeg faktisk, de kan. Mm. Når de sidder derhjemme, på gutterne eller et eller ja, Jo, det, det kunne jeg godt forestille Ja. Det synes jeg faktisk er lidt øh, spændende at tænke over. Ja, Ja. Dem, der hører med, må gerne spørge deres mænd, om de snakker om sådan noget her derhjemme. Ja. Yeah. Det kunne være fedt at høre. Ja. Eller hvis der er gutter, der sidder og lytter. Ja. Taler I om det? Ja. Det er meget interessant. Det tror jeg, de gør. Jo, men jeg føler lidt nogle gange, at jeg er meget bedre, bedre til at tale. spiller Playstation og... Spiser chips. Spiser, ja. Til fodbold. Hvad ja. bruger? Og så bruger? Har du ikke Nej. Nej, selvfølgelig snakker de jo om følelser. Ja, men jeg kan godt være flum på væggen. <laughs> okay, jeg har en. Ja. Du er gravid. Ja. Yeah. Og du kommer til scanning. Ja. Yeah. Og du får at vide, at dit barn er handicappet. Har Down syndrom. Og så får man jo muligheden for at få en abort, eller det kan man som regel. Hvad vil du vælge? Jeg tror, jeg vil vælge at få barnet. Ja. Mm. Hvad vil du? Jeg tror, jeg vil vælge at få en abort. Hvorfor? Øhm, fordi, og det, og det er så svært, altså sådan, det, i, i situationen ville man jo nok ikke gøre det, men hvis jeg sådan, uen, nu har jeg jo ikke nogen børn, vel, og man tænker lidt anderledes, når man ikke har børn, er der nogle lidt færre ting, man kan sætte sig ind i af følelser, ikke, eller også situationen situationer følelser og sådan noget, men jeg tror bare, at jeg vil forestille mig, øh, eller det, det som jeg sidder og tænker lige nu, lige nu her, og der må jeg også sige, at jeg tror også, at meget af det, jeg vil uddanne mig til, spiller en rolle i det her, viden og sådan noget at jeg vil være bange for at få et, øh, et barn, der skulle leve et rigtig hårdt liv, den dag jeg ikke er der mere. Fordi, altså et barn, jeg ved ikke alt efter, hvor slemt det er, men hvis du er slemt, så kan det jo godt være, at barnet ikke får børn. Og så skal de jo på et eller andet skal de hjælp eller på en institution, og så ser jeg jo bare alle de der dårlige scenarier med, hvor dårligt vi behandler vores syge i Danmark og sådan noget. Ikke? Så jeg tror jo, det er det der med at alt det, jeg ser i fjernsynet og min uddannelse, det giver mig totalt øh, mm. Så kommer krøb. vi jo tilbage til det her med, hvordan man former sit barn. Mm. Mm. Hvis det er et handicappet barn, skal mm. du kan jo stadig godt forme det på den ene eller på den anden mm. måde, ikke? Mm. Ikke til at være se Altså, hvis vi snakker om virkelig, virkelig slem grad. Mm. Så er det jo, eller er det jo foreninger det, ikke? og andre. Jo, jo, men det... Altså, nej. Jeg tror, jeg ved det ikke. Altså, jeg vil jo... Uanset hvad, så vil jeg... Lad os sige, at jeg fik det, så vil jeg elske det her barn. Så. Altså, som overalt på jorden, der er slet ingen tvivl, det har intet. et handicap gør altså gør intet ved min kærlighed, intet, men det er mere det der frygten for hvilket liv det barn skulle have, altså får jeg barnet for min skyld, fordi lad os sige, jeg er svært ved at blive gravid, og det var det, det var det barn, jeg fik, du ved, gør jeg det så for min egen skyld, fordi jeg vil jo gerne have et barn, eller hvad? Fordi får man jeg... ikke altid et barn for sin egen skyld? Jo, selvfølgelig gør man det, men jeg vil også tænke, sådan, hvad kan jeg tilbyde det her barn? Og hvad for, et, hvad for et liv får mit barn med de vilkår, det nu har? Og hvis det var svært hjerneskadet, så ved jeg bare ikke, om jeg ville synes, at det liv, som vi lever, og den verden, <laughs> vi lever i, var øhm, godt nok, eller det værd. Mm. Det ved jeg ikke, jeg synes, det er svært. Altså, der er jo forskel på, hvor hvor meget et barn fejler. Altså, der der græder af, du ved, ja, ja Down -syndrom. Down -syndrom Jamen, og så i forhold til handicap. Down syndrom er et handicap. Ja, men i forhold til for eksempel hjerneskade, så. Det er en hjerneskade. Hvorfor er det, du ikke forstår, hvad det er, jeg prøver på at sige? Det ved siden? jeg ikke. Men nogle af dem kan jo slet du, ikke klare sig selv. Nej, Man men der, der, er mange, der ved. godt kan klare sig selv. Og så, der, og så er der nogen, der virkelig, virkelig ikke kan klare sig selv. Det er de fleste, der ikke kan klare sig selv selvstændigt, ja. Jeg gider ikke have den her samtale med dig. Okay. okay vi dropper den. Jamen, jeg prøver bare at rette dig i fakta. Jamen, det skal du ikke, når det er. jeg prøver på at forklare dig noget. Så kan du vente til, jeg er færdig. Ja, okay. Men jeg sige det, jeg gerne vil sige. Det var nok det for nu. Nu vil mm. vi gå ud og spise noget mad. Mm. Så tak fordi I så med. Vi håber som altid at I kunne lide det, og hvis I har noget som I synes vi skal tage op af emner, så er I altid velkommen til at skrive på vores Instagram. Vi ses.